Jeg går til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Eger Storkanal. Her har vi Nordjysk Jernbaners tog til Aalborg. Her er simpelthen fra min egen fødselsdag i dag, her på den 17. juni. Og jeg bliver 19 år gammel. Ja. Så. Og det er en lint til at se, hvad nummer det er i dag. Det er sæt nummer 6. Det var nummer 6 af de nye lint til Aalborg. Nå, mit navn var det ikke også Tokanal. Husk at smide video, like, eller så ses vi bare i næste video. Og så må du holde øje med, hvor jeg er henne næste gang, og husk at give video like. Mit navn var det ikke også Tokanal. Vi ses i næste video. Her er for stemmelig station over 2018.